Tak for nomineringen. Jeg lavede det lige en kæmpe lort. Nu her inden jeg hopper i, så vil jeg gerne lige nominere Eskild Kruse, Marie Eskildsen, Mathilde Petersen og Flemming Madsen. Fuck jer. Yeah. I har 48 timer, eller sådan en flaske Grey Goose vodka, eller en fed gang sushi. I vælger selv. Fuck you. Fuck, det er glat. Yeah.